The final one. Louis. Louis. Jeg kan lige få Louis til at stå op, Kenzo. Louis. Ej, tak, skat. Kom. Nej, tak, siger mor. Det er Alberte. Det er mors. Det er Alberte og Oscar. Den må du ikke bide i, skat. Må ikke bide i Oscar og Alberte. Det går jeg ikke, Louis. Det var godt, skat. Du må godt bide i spejlet. Det gør ikke noget. Du må ikke bide i Alberte og Oscar. Ej. Jo, Oscar. Nej, siger mor. Nej, tak. Keep on laughing as you go, just dream. Så ser han gør det igen. Han er lige her. On the bright side of life. Det var godt, skat. Du er dygtig, når du gør, som mor siger, Louis Bær. Side of life. Dygtig, skat. Look on the light side of life. Jeg tror lige, vi skal have noget til Louis, så kan vi da... Please look on the bright side of life. Mor skal lige herind. Vi har den værelse, så vi har sådan her. Og vi har simpelthen alt muligt, fordi alt det der, hvor vi skal lige slukke lyset, det er til en ukrainsk familie, der er flygtet fra krigen måske, og de der krigen først lige kom der, hvor de bor, eller jeg ved ikke, hvorfor de først kommer nu, men så laver jeg sådan en liste kærlighed. Så alt det, der står derinde, plus en hel masse, der står nede i kælderen af altså dem, fordi de har fået en lejlighed, eller i hvert fald et eller andet sted, hvor de kan overnatte. Men de har bare slet ikke fået nogen møbler. Men vi skal have mor, har altså lige brug for noget vingummi. Jeg skal have noget vingummi og min lommeskaber. Ja, det er frygteligt. Jeg skal lige have noget slik. Det er meget vigtigt for mig at få slik hver dag. Det er frygteligt. Så... der var jeg ved at falde. Jeg har sådan noget betændelse i min ben, så jeg kan ikke altid mærke dem. Så vi skal lige skaffe dem med hjem. Vi er næsten færdige. Jeg tror, I mangler 10, vi bor nu. Det kan man godt leve uden. Altså, vi har det jo godt, selvom der er mange fattige mennesker i Danmark, og det er så regel danskere, jeg hjælper der. Jeg kigger altså ikke på, hvor de kommer fra. Hvis jeg bruger på hjælp, så får de sgu noget hjælp, hvis jeg kan hjælpe dem. Så det kan jeg så den her gang. Det er jo ikke alt. Louis, mor har her, skat. Kom, jeg må have taget til dig. Jeg vidste godt, hvad du ville, skat. Ja, det var flot. Så kom vi lige her til Park Kinsuenso. Så vi glæder os særligt til, at de kommer og henter det i morgen. Og så... men man er jo nødt til at koordinere det, når der er så mange, der deltager i det. Fordi de skal ingenting have. De skal både have køleskab og klædeskab og senge og hvad ved jeg. Så har man lidt at se til. Og så kommer de i morgen og henter det, fordi så er man jo nødt til at planlægge ruten, hvor man skal hen og hente de forskellige ting, jeg har stået for. Det er engang et kæmpe arbejde. Så, ja. Det er godt nok. Så, Louis hygger sig lige. Og Kenzo, han sidder lige og ordner fjer. Der er sådan forholdsvis ro på lige nu. Hej.